hvis du godt kunne tænke dig at prøve det her. Så er Porsche Experience helt sikkert noget for dig. Porsche Experience er en dag, hvor du sætter dig bag rattet i nogle af de nyeste og hurtigste modeller fra Porsche. Og får lov til at presse dem til det yderste, naturligvis under trygge og sikre forhold. Det handler om at være hurtig, men det handler også om at være i balance. Det gælder om at udfordre dig selv. Men det gælder også om at komme først. Christina Nielsen, du er racerkører, og så er du instruktør her på Porsche Experience. Hvad er det for en oplevelse, I giver folk sådan en dag som i dag? Det giver folk muligheden for at komme ud og prøve for det første nogle fantastiske biler, men også at gøre noget, som måske skubber dem ud af deres comfort zone, noget, som de ikke har prøvet før. Er en del af et miljø, som virkelig kan være ekstremt for mange mennesker, og som virkelig er noget unikt for rigtig mange, fordi de aldrig har prøvet at køre på en racerbane, køre en Porsche, og ja, være en del af den slags events, som vi er med til at skabe. Hvordan er det som racerkører at skulle lære helt almindelige mennesker at gøre noget, som de aldrig har gjort før, altså give den fuld gas? På den ene side er det egentlig fedt at komme tilbage, fordi at vi får lov til at gennemgå nogle ting, som vi stadigvæk bruger. Det er the basics, men det er stadigvæk evner og elementer og et mindset, som vi stadigvæk skal tænke på, når vi kører. Så alt med ABC, sving, hvad for nogen der er vigtigst, bremser, hvor du lægger vægten på bilen. Der er rigtig mange ting, som vi bruger hver gang vi kører en racerbil, som også kan overføres til gadebiler. Rigtig fedt at kunne være med til ligesom at få folk til at forstå, at den overgang er ikke så stor, når det kommer til evnerne til at sidde og være god bag et rat. Jesper Carlsen, hvilken følelse vil du gerne have, at folk går hjem med efter sådan en dag som i dag? Jeg vil rigtig gerne have, at folk kommer herfra, hvor de føler, at de har lært noget. Hvor der er nogle elementer i det, vi har lavet i dag, de kan tage med ud i trafikken og blive bedre bilister. Og så også bare det med at komme på en racerbane, det måske kunne fange deres interesse for at tage med på nogle af vores Porsche-dage, hvor vi kører på vores on-track, hvor vi tager dem med ud på banen og lærer dem endnu mere. Eller måske endda få fanget interessen af nogle af produkterne, vi har. En Porsche, det kan være, at de ikke har en stor nemme i garagen, det kan være, at de skulle få købt den. Hvilken øvelse synes du som instruktør er den sjoveste? Det er en af de bedste øvelser, vi har, det er faktisk launch control. Vi har med hurtige biler at gøre, som har en indbygget funktion, hvor man træder bremsen i bund, aktiverer speederen, så aktiverer den launch controlen, og så kan man skyde den afsted som en raket. Og køre op og bremse så hurtigt, som man overhovedet muligt kan i bilerne, og få ABS'en til at sparke ind. Så det er noget, der virkelig udfordrer folk, og bare den måde, bilerne accelererer på, det er ikke noget, de prøver til hverdag. Så det er fedt at se deres ansigter, når de fyrer dem af ned af banen. Hvis du også godt kunne tænke dig at være med til Porsche Experience, som jo er en dag i himlen, hvis du godt kan lide Porsche, så skynd dig at gå ind på porsche.dk, hvor du kan læse mere om eventen, og naturligvis også tilmelde dig. God fornøjelse.